Jeg står sammen med Michael og hans meget specielle BMW her. Så Michael, vil du ikke lige fortælle lidt om, hvad vi står med her i dag? Jo, det er en 323 E21 Cabriolet fra før BMW de lavede cabrioleter selv. Okay. Det vil sige, den blev kørt ud som coupé, blev kørt til karrosseribyggerfirmaet Bauer. Og Bauer byggede dem om, og så blev de solgt fra BMW-forhandlerne. Ja. Den her, den kommer fra Schweiz, og min stedfar købte den tilbage i 2006. Ja. Og så satte han den i stand og fik den på danske nummerplader. Og så har den egentlig været i familiens eje siden. Ja. Jeg overtog den sidste efterår, og på det tidspunkt havde den stået stille i 10 år cirka. Ja. Så nu har I hjulpet mig med at finde stumper fra foråret og til nu, så ja. Nu er den faktisk kørende igen. Fedt. Fedt. Jamen, vi er jo altid glade for at hjælpe her ved Smidmand. Hvor langt har den kørt? Altså... Jamen, den har gået 144.000, da den kom på danske nummerplader i 2006. Ja. Da den blev synet i 2016, der er den gået 150.000. Ja. Og da den blev veteransynet i 18, der er den gået 150.000. Okay. Da jeg kørte den i garage sidste oktober, der er den gået 150.256 km. Sådan. Og nu har den gået 151, så den har kørt mere det sidste halvårs tid her, end den har gjort de sidste 10 år til sammen. Jamen, det er jo også bare med at få den ud af garagen og få lov at køre i den. Især hen over sommeren, tænker jeg, det er rigtig fedt at køre rundt med kalechen ned. Ja, der er jo mange stumper fra blandt andet sådan nogle som jeg og resten af Europa, hvor man er nødt til at finde stumperne, når man står stille så længe. Ja. Så den var mildest talt lidt træt, men nu er den frisk igen. Ja. Har du gjort noget specielt ved den? Jamen, den har fået den store tur. Startede med at få skiftet stort set alt på motoren, fra tændrammen til pump til pakninger, stort set alt. Og så har vi den helt store problem med sådan en mekanisk indsprøjtningsmotor her, det er tilskudsluftventilen. Ja. Den kunne ikke findes, så den har jeg jagtet rundt i Europa, så den er også blevet skiftet. Ja. Og så det sidste blev færdig med her for 14 dage siden. Alle bøsser skiftet, støddæmper, fjeder, alles. Så den er sådan rimelig, den kører ligesom en Mini nu. Det gjorde den absolut ikke i foråret. Der kørte den mere som en gammel gyngehest. Ja. Jamen, mange tak for at vise os din bil. Det sætter vi pris på. Selv tak.